Malou, du har lige vundet Djøfs Lederpris 2018. Tillykke med det. Tusind tak. Hvad betyder det for dig at have vundet prisen? Det betyder enormt meget. Det er jo en, det er jo en ret personlig pris, fordi den handler om, om ledelsen og måden, man leder på. Så det betyder ekstra meget. Og hvad for nogle refleksioner har du gjort dig omkring din egen ledelse i hele den her proces omkring lederprisen? Hele forløbet her har været rigtig godt i forhold til, at det har tvunget en til at reflektere omkring, hvad er det for nogle karrieremæssige valg, som jeg har truffet undervejs. Og på den måde også har gjort lidt status på, hvad har jeg egentlig opnået, og hvad er det, der har været sådan defining moments i løbet af min karriere. Hvad ser du som de vigtigste ledelseskvaliteter? Det handler rigtig meget om at kunne kommunikere klart og konsistent, uanset om man taler til siden, ned eller op i organisationen. Og så vil jeg sige, at det at ture og gå foran sammen med sit team. Og hvad tror du bliver vigtigt i fremtiden for at lykkes som leder? Jeg tror, det bliver rigtig vigtigt, at man hele tiden er i stand til at se sine blinde pletter, eller i hvert fald være åben over for, at de er der, også selvom man ikke er bevidst om dem lige på nuværende tidspunkt. Og så tror jeg, det handler om, at man skal kunne skabe et rum, hvor det er i orden at tale omkring de svære ting, de risici, der er forbundet med, at virksomheden måske ikke kunne findes om 10 år. Så man kan tale om dem, og måske endda lægge en plan videre frem. Og hvis du nu skulle give et godt råd til en, der gerne vil være leder i fremtiden, hvad skulle det så være? Husk at sige ja. Husk, at der er ikke noget, der hedder perfekt timing, men det handler om at nogle gange tage billetten og hoppe på toget, når den er der, muligheden. Og ellers, ja, gå efter det, man drømmer om.